Jeg har en bekymring, jeg gerne vil dele med jer omkring dem, der er i gang med at ansøge om opholdstilladelse som ægtefælle sammenføring. Jeg har oplevet gentagne gange, at mange er uopmærksomme på tilbestilling hos Udlændingsstyrelsen. Jeg har oplevet, at mange har travlt med at finde dokumenter, at udfylde alle oplysningerne og sende ansøgning, uden at tjekke, om myndighederne har tid, der passer til tidsrum eller fristen. Reglen siger, at hvis I indgiver ansøgning online, skal ansøgeren optages biometri hos Udlændingsstyrelsen inden for 14 dage efter ansøgning er sendt, som nu er udvidet til 6 uger i stedet for 2 uger på grund af ressourcemangel. Men jeg har en opdatering af tid i de forskellige kommuner, som ser meget bekymrende ud, fordi de 5 kommuner, Næstved Kommune, Odense, Bornholm, Aalborg og Aarhus, de har næsten ingen tid tilbage i marts måned, og heller ikke i april måned, til man kan booke. Hvis nu I bare udfylder alle de her ting, send ansøgning ud online, og så skal I booke en tid, fordi I tænker, at det er tid, I kan booke, så bliver I frustreret, stress, fordi der er meget længere ventetid. Næstved Kommune i marts måned har 0 tid. Der er desværre ingen tid tilbage til biometri optagelse. I april, der er en tid tilbage, så der er ikke meget tilbage. Så skynd jer. Odense i marts måned har 1 dag tilbage, det er den 25. Og næste måned i april har flere dage tilbage end nu. Bornholm i marts måned har 1 dag tilbage den 25. Og i april 0. Så Aalborg marts måned 0 tid, ingen tid. Men i april er der 1 dag tilbage, det er den 14. Og Aarhus 0 tid tilbage i den her måned. I april måned 0 tid. Men alt det her kan jo ske ændring. Det kan lige pludselig dukke en til op, hvis der sker et eller andet hos Udlændingsstyrelsen. Men det jeg vil sige er, at vi kan undgå at blive frustreret, blive stresset, fordi der er ikke tid til, I kan booke inden for fristen. Så på den måde, vi kan undgå vel at gå ind og tjekke de her tid, eventuelt booke en til, inden I sender ansøgning, og planlægge sådan, at det passer, at det ikke overskrider fristen af biometri optagelse. Så hvis I ikke kan finde et link til de forskellige kommuner, hvor I kan kigge det hen, så send en besked til mig. Jeg skal nok finde og sende link til jer.